Hej sammen og velkommen til den her video. Jeg vil bare lige sige, måske er det den her taske, jeg tager med, men i aften så kan det være, at vi skal ud til en Ry og se nogle gamle motorcykler og biler og sådan noget. Og jeg vil pakke en lille taske. Godt være, jeg bytter taske, men det er lige den her, jeg har lige nu. Og det er en, jeg har fået i julegave. Og det har bare nogle af tingene, jeg tager med, så den her tegning, jeg har lavet. Jeg må undskylde, hvis min stemme er lidt lys. Det er fordi, på video kan jeg åbenbart ikke få den til at lyde ordentligt. Men det er ikke min rigtige stemme. Så, og den her børste, hvor der også er et spejl. Det er fordi, hvis vinden ikke kommer, så vil jeg gerne lige børste mit hår. Hvis jeg lige kan mærke, at der er en knude i mit hår, så kan jeg lige børste. Så ja. Og det kan være, at min ven Augusta, hun får hendes kanal i dag, koster i aften. Og den har lige på mig ved at til mit tema, det er blå, fordi mine yndlingsfarver er blå, og jeg tror også, jeg tager en lille bams med her i, bare fordi jeg godt kan lide det. Og så måske lige den her, fordi så kan jeg stå og nuller, mens jeg vender. Og vi spiser tidlig aftensmad. Den her kommer også ind. Hvis jeg lige går ud af kameraet, så er det fordi, jeg lige skal hente en ting, som jeg lige gør nu. Jeg lover, det tager kort tid. Og det her min lille Stitch, tror jeg. Så. Og jeg ved ikke, hvordan man redigerer videoer, så det kan være, at den her bliver lidt dårlig. Hvis det er dårlig kvalitet, så er det fordi, jeg filmer på min iPad. Og min telefon, den er nedenunder. Jeg er lige inde på mit værelse. Den der plakat og den der plakat, den peger jeg overhovedet på den. Den der plakat, det er en, jeg fik for et stykke tid siden, og jeg bare beholdt den. Og jeg har også en pink væg, jeg har beholdt. Og det er den her bamse, jeg synes, den er nuttet. Jeg har faktisk en bamse, der hedder bamse. Det er lidt skørt, men det er lidt sjovt. Jeg tror, jeg putter den ind til sidst. Jeg aner ikke helt, hvad jeg skal pakke den mere. Hvis I har nogle idéer, så skriv dem ned i kommentarerne. Og det er ikke det hele for den her video. Jeg må undskylde, hvis jeg ikke lige taler det, fordi jeg lige sidder og tænker. Så jeg skal tage den her med. Skriv det ned i kommentarerne. Og det er ikke alt for den her video, men jeg kommer også til at lave en anden video, hvor jeg pakker på en pengetask. Bare for sjov. Den her, det er en, jeg faktisk skal med i aften. Det er sikkert bare ikke den her. Det er sikkert en stor del med hjerter. Men jeg filmer en godt klar med mig i aften. Eller sådan. Jeg filmer en video, hvor vi tager derud i aften måske. Jeg er ikke helt sikker, men skriv ned i kommentarerne, om I synes, jeg skal have den her med. Og skriv ned i kommentarerne, om I synes, jeg skal have den her med. Jeg ved ikke, hvad den skal hedde. Og jeg vil gerne vise jer en ting, som jeg har købt for et stykke tid siden. Jeg har bare ikke fået vist den. Det er sådan en her. Det kilder. Flest folk synes, det kilder eller klør. Der poppede bare et eller andet op på min skærm, men nogle gange kan man bruge den til at klø, nogle gange kan man bare bruge den, fordi man vil. Man kan også bruge den til ASMR. Jeg må undskylde, hvis jeg er dårlig til det. Men ja. Så det var egentlig bare alt for den her video. Vi ses i næste video. Jeg aner ikke, hvorfor jeg siger det, men vi ses i næste video.